Velkommen til Vindterm. Jeg hedder Rune. Og jeg hedder Allan. Og vi er ejerledere. Jamen, ved Vindterm, der laver vi overfladebehandlingsanlæg, specielt til den tunge industri, og ja, som verden ser ud lige nu, så er det rigtig meget vindmøller. Hvis man skal overfladebehandle et stort stålemne til en vindmølle, så indgår der forskellige processer. Det kan være sandblæsning, og metallisering og maling, og de tre er ligesom vores segmenter. Her ved Blat, hvor vi står nu, der har vi for eksempel lavet et ventilationssystem, hvor man kan skifte mellem sandblæsning og maling, men i samme kabine. Det, som vi ser herinde, det er mest bare rør og ventilationssystem, men udenfor har vi sat 6-7 store aggregater op, hvor vi flytter 300-400.000 kubikmeter luft i timen. Så her har vi bygget en kabine, hvor man kan skifte filtersystemet, så man kan vælge at køre filtersystem til sandblæsning eller filtersystem til maling. Jamen, jeg tror, vi er nok lidt nørder i vores branche. For os er det enormt vigtigt at forstå processen og forstå, hvad det er, kunden gerne vil. Når vi kan det, så kan vi give kunden en rigtig rådgivning og også måske lave en bedre løsning, end den de selv var kommet op med. Vi er ekstremt hårdt arbejdende. Vi står tidligt op hver morgen, og vi går sent i seng om aftenen. Vores forretning betyder ekstremt meget for os. Men jeg vil også sige, at vores team betyder ekstremt meget for os. Vi kan jo se, at vi kommer ikke nogen vegne, hvis ikke vi har det rigtige team med. Når vi er med fra starten, så kan vi være med til at lave design på bygningen, så det passer til det udstyr, der skal stå derinde. Og det gør, at vi kommer tættere på det, der er perfekt, som bruger mindre energi og som kan producere emnerne til en billigere pris i den sidste ende. Vi flytter enormt store luftmængder, for eksempel når man skal ventilere omkring et emne, der skal males, så bliver der brugt rigtig meget energi på at varme luft op og flytte luft. Og det arbejder vi rigtig meget på ved Vindterm, og nedbringe den energi, der bliver brugt til opvarmning af for eksempel en malerkabine. Vi er meget positive over fremtiden med Vindterm. Vi kan se, at de segmenter, som vi har valgt at arbejde med og udvikle os på med robotter og dataopsamling og energioptimeringer, at det giver virkelig meget mening. Og på den måde, der tror jeg egentlig, at vi kan sove nogenlunde roligt om natten.